Nå, jamen, jeg lavede forhånd, før jeg spillede Doktor. Ja, jeg har jo altid helt tosset med at sætte plakater op, så det er faktisk det jeg gør til daglig. Sætter plakater op over det hele. Alle slags plakater. Han kan bare. Det er bare selv overdrevet med det der klister der. Jeg vandrer rundt med en Mac Light i rygsækken.